Thomas! Der er flere foran op over kanten. Og du har lidt over medfra, og så kommer det her ret. Smuk! Skal jeg lige spille den op, eller hvad? Hvad, skal jeg lige spille anken ud, eller hvad? Så er det rimelig stejligt, når du lige kommer et sidste stykke, du kan mærke, at den laver den der. Prøv at køre en tur på den der over. Hvad fuck laver de fjolser derude? Så kører en tur på den der over. Tag dig ordentligt til løb. Er det ikke vildt? Nej, du skal låse den i gearne. Du skal ikke have automat over dig. Why can't you drive? Så dør den der.